selv. Så, nu kommer skoletilbuddet. Som officiel sponsor ved VM i cykling giver vi dig lige nu et godt tilbud på en Octavia VM Edition med masser af ekstra udstyr. Du får Climatronic klimaanlæg, sportslæderret, sportssæder foran, metallak og meget mere. Og du sparer 28.500 kroner. Lad fornuften sejre til VM weekend fra kun 224.000 kroner. Skoda. Simply clever. Just another perfect day. I think I'll walk this way with the trees do sand. And all my troubles seem to fade away. They disappear with everything that you say. Arla Lærkevang. Frisk dansk mælk fra køer på græs. Hvad sker der i Danmark lige nu? Så mange virkeligheder. Der, hvor du ikke er. Steder, hvor du kunne tage hen. Mennesker, du kunne møde. Så mange forskellige eventyr. Og vi er altid på samme sted. Her ved din indgang til nye oplevelser. Kom billigere til oplevelserne med en weekendbillet over Storebælt. Nu er det snart tid til rentetilpasning. Er du bekymret for, om renten kommer til at stige? Og er du i tvivl, om du har det rette lån? Hos Realkredit Danmark er der en enkel vej til at vælge det rigtige lån. Flexgaranti er oplagt, hvis du både vil have lav rente og høj sikkerhed. Med Flexgaranti får du fordelen ved den lave rente lige nu. Samtidig får du et renteloft på 5%. Så hvis renten stiger mere, ja, så stopper din rente her. Kommer renten under dit loft, så følger din rente med ned. Få mere at vide om Flexgaranti på rd.dk, eller kom til et af vores boligmøder og fjern tvivlen. Boligmøderne er åbne for alle. Tilmeld dig på rd.dk.